Skal jeg lave den videre igen? Den virker sgu da fint. Nej, det er fordi, at jeg kunne slå på den lige før, så skiftede den kanal. Ja, og hvad så? Ja, det betyder, at der er noget, der er gået løs. Det her det er en solomaskine. Hvad er det? Hvad er det for en maskine? Det er en solomaskine. Solomaskine. Big Muff. Den lille version. Passer ned i lommen. Skal vi finde rock og rolle eller hvad? Undskyld. Herr Mose, hvad var det, der skete oppe ved den butik, vi kalder Kiwi? Jeg hører med mig og købe øl i Øster. Så kom måtte bare lige pludselig køre ind. Og så får jeg bare mega nøje på. Og så har vi så op i pladser i stedet for. Det er jo meget rart, fordi vi skal spille. Er det der, vi skal spille? Ja. Fortæl mig om dit liv. Mit liv, ja, det er jo ganske udmærket. Siden jeg har jo lige flyttet lejlighed sammen med en, der hedder... Gud, du røv, du går på efterskole. Brigitte. Er du utro? Nej. Du lever et dobbeltliv, siger du, Jeg lever eller et hvad? dobbeltliv. Det andet er jeg jo... Jeg er jo Secret Service-agent. Okay. For Indien. Det er jo et dejligt job. Jeg får jo mad og husly og pension betalt. Ja. Det er jo ikke for sjov, vel? Men jeg skød jo en mand i går. En mand i går? Han er rigtig Secret Service. Og han var... Det kan jeg godt lige sige dig, han er bare... Og han var ikke løs i hovedet. Siger jeg ikke mere. Ej. Hey, der er pisse i min bukser. Tyst. Du må lige stå. Måske har jeg pisse i min bukser, uden det at vide det. Hey, you wanna fuck girl? I got 4 on my pants. I got 4 on my pants. Sex. Så jeg er bare i hvert fald pissefuld. Oh. Fuck, hvor svært! What? Halsbrand! Vi kendte! Hvor er det svedt! Du må overhovedet ikke se det, mand. Der står halsbånd. Seriøst, mand. Halsbrand, kom ind og få en brosyre. De spørger efter os. De spørger efter os. Hvad var der på pizzaen? Du må ikke kigge. Du skal sige det ud fra, hvad du kan smage. Der var menneskekød, dyrekød og slangekød. Hvorfor var det Vil du sjovt? se? Det var næsten lige syge. Den er god. Smager det af fisk? Nej. Nej, det smager ikke af fisk. Nej. Så er det jo så er alt i orden. Ja. Så vil vi ligesom sige, hey, det smager ikke af fisk. Smager lidt af pap.
af pap. Ja. Du er sikker på, at du ikke har taget underlaget med? Nej, det er jeg ikke sikker på. Godt, pissegodt.